Thomas. Ja. Nå, men jeg er klar. Jeg kan lige se her. Min lys er gået virkelig langt ned. Og det der faldt ned, din LED-lys. Hvor jeg engang gjorde der ting, så faldt jeg ned i den der ledning. Og så røg en af de ledninger ud, så jeg kunne ikke forstå, hvorfor hele lyset slukkede. Så fandt jeg ud af, at det var ledningen der. Okay. Ej! Jeg synes selv, det var god. Jeg prøver lige igen. Ja. Wow, du kan, Sofia. Flot. Det var fordi gulvet er meget glat. Ja, men du så kan. jeg kan lige lande. Du har så lært. Men når man er oppe, så kan man godt. Ja. Og så kan man også tale. Ej, hvor er det flot, Sofia. Det var nærmest den pæneste indtil videre. Den var så flot. Virkelig. Og jeg... Okay, jeg er ikke så god til at spille den her ukulele, eller hvad den nu hedder. Ukulele. Ja. Ja. Men ja, nu begynder jeg bare. For hvis vi styrter ned på en ø. Okay, jeg spiller lige den der. Okay. For hvis vi styrter ned på en ø. Hvis vi kun havde hinanden til den dag vi skulle. Så ville jeg være lykkelig og engang sø. For altid kan jeg bare sejle gennem engang samtidig. Jeg ved, at vi to elsker dig til verdens ende. Vi sagde, det ville gå galt for os. Det gik mod alle os. Det er bare lige det der, hvor man siger... Alle odds, ikke? Os. Nå, os. Okay. Fordi så kommer jeg lige til at sige alle os, og så kommer vi lige ned. Ja, jeg synes, du klarer det flot. Men langt om længe. Og følg med hele efterårsferien her på Salmville Family. Hej.